Det her det er min erhvervscase-fremlæggelse om Select. Select Sport AS blev grundlagt i 1947 af den tidligere danske landsholdsmålmand Ejgil Nielsen, og virksomheden har hovedsæde i Glostrup. Ejgil havde en vision om, at man kunne spille med bedre fodbolde, eftersom det var vanskeligt for målmændene at beregne, hvor boldene ville ramme, da de fløj så utilregneligt i luften. Derfor lavede han i 1951 den første snorløse bold, som var langt mere stabil og tilregnelig, når den fløj gennem luften. Det var også her, at han fik en aftale i stand med DBU om at levere bolde til fodboldlandsholdet kampe. Bolden blev brugt til OL året efter, men Ejgil var stadigvæk ikke tilfreds. Derfor lavede han i 1962, 11 år efter, den første 32-felters bold, som var et kæmpe fremskridt, eftersom at bolden, når den blev pustet op, var meget mere rund. Select Sport sælger primært bolde i form af fodbolde, håndbolde, basketbolde, volleybolde og også mange flere slags. Men derudover så sælger de også fodboldudstyr, og det er alt som for eksempel tøj, fodboldstøvler, målmandshandsker, benskinner og meget, meget mere. Selects største konkurrenter er Nike, Adidas, Puma og Hummel, og de opererer alle sammen på de markeder, som Select også er på, primært i Danmark, hvorfor de stjæler meget af markedet fra Select. Select er i dag ejet af Ejgils 4 børn, som hver har 25% af virksomheden. Virksomhedens administrerende direktør, det er Peter Knap, og virksomheden har en bestyrelse på 4 medlemmer. Selects mission er at blive ved med at vokse stabilt, samt levere høj kvalitet og være tæt på deres kunder, altså fodboldklubber og butikkerne. Select havde i 2012 deres bedste regnskabsår, som forlød sig på 9.965.000 kroner. Her har vi SWOT-analyse på Stelton, og når jeg kommer ind på min udfordring, så vil de punkter på SWOT-analysen, der har betydning, vil være, når det er stærke sider, deres førende produktion af håndbolde, deres dybe sortiment af bolde, at de ingen direkte markedsføring til forbrugeren har, hvilket vil blive vigtigt, når jeg kommer ind på udfordringen. Og deres muligheder, at de er meget fleksible, for eksempel når det kommer til specialdesignede bolde. Og truslen, jeg vil komme ind på, det er deres store internationale konkurrenter. Hvis vi går videre til udfordringen. Vi skal lige hurtigt omkring de kritiske succesfaktorer for virksomheden. Virksomhedens kritiske succesfaktorer, det er blandt andet, at de har den bedste kvalitet, at de er rigtig gode til at produktudvikle, de bruger hele tiden den nyeste teknologi. For eksempel havde de i 2012 den intelligente bold, der selv kan måle, om den er inden for stregen i målet. Og så er det, de har rigtig, rigtig stor levering, da de har et stort lager, og de kan levere dag til dag til deres kunder. Og udfordringen er, at Stelton har alt for stor fokus på deres bolde. Stelton har en masse andre produktionslinjer ud over deres bolde, som jeg kom ind på, at de har en masse udstyr, tøj, målmandshandsker, fodboldstøvler. Problemet er bare, at du ser dem ikke nogen steder. Nike og Adidas og Hummel, de har alle sammen eksklusivitetsaftaler med store klubber, landshold og deslige. Og det fjerner derfor Selects marked, i og med at når forbrugerne de ser, at Nike er på alle de store spilleres trøjer på fodbolden, når de spiller med på deres sko, det samme for Adidas, så vil de ud, og så vil de have det jo samme udstyr. Derfor så fjerner det meget af Selects levegrundlag og fjerner simpelthen kunderne fra dem. Det er også et stort problem for dem, fordi at
bolde som for eksempel Adidas' og Nikes, som sælger rigtig, rigtig godt. De er af langt dårligere kvalitet, fordi det er ikke der, at de har deres fokus. Nike har for eksempel mest fokus på deres fodboldstøvler, og Adidas har så meget tøj, at det halve jo kunne være nok. Derfor er vores handlingsforslag til den her udfordring, at de skal samarbejde med et af de store brands. Som jeg kom ind på lige før, så har både Nike og Adidas et stort salg af bolde, som er af rigtig dårlig kvalitet faktisk, i forhold til Select. Derfor så skal Select, i stedet for måske prøve at samarbejde med et af de her store firmaer, lægge sig ind under og sørge for, at det store firma bruger deres bolde i deres markedsføring, smider et af deres logoer på, og at Select i stedet for går mere i baggrunden og leverer deres bolde til. Det vil gøre, at folk ser deres bolde mere, at der vil komme et større salg. Det vil så også have den konsekvens, at de vil være mindre synlige. Men en af fordelene er, at deres vision er ikke, at Stilton-mærket skal være kendt. Det er, at de skal vokse stabilt, og de skal leve på kvalitet. Og det er en udfordring, eller er en løsning, som som den her handlingsforslag kan løse. Fordi at de vil komme ind, og de vil blive meget mere synlige i forhold til hvor de er nu. Det var alt, hvad jeg havde at sige.